alle sammen velkommen til den her video, og velkommen til min kanal. I dag vil jeg simpelthen prøve at lære jer, hvordan I hurtigt og nemt kan lære at lave høj katete med spredte ben. Hvis du ikke allerede kan lave en lav katete, så kan du selvfølgelig se en anden video, hvor jeg prøver at lære dig, hvordan du kan lave en lav katete. Fordi det er et virkelig godt udgangspunkt, og jeg vil ikke råde dig til at kaste dig ud i en høj spred, hvis du ikke kan lav samlet. Så det er en rigtig god idé, hvis du lige lærer det først. Det første, du skal gøre, er at strække ud i ben, arme, ryg og mave. Det er rigtig vigtigt, at du strækker ud, så du ikke får nogle skader. Og ens ben kan virkelig godt finde på at krampe. Så det er virkelig vigtigt, at du strækker ud for ikke at få de her kramper, fordi ellers er du bare helt færdig, og så magter du ikke mere. Det næste er styrke. Det er virkelig vigtigt, at du har styrke i kroppen, især i armene, maven, ryggen og benene igen. Da det er det, du ligesom bruger til at lave en høj katete, og du kan, det er meget svært at lave en høj, bred katete, hvis du ikke har nogen muskler i hverken arm, ben, mave eller ryg. Så det er også rigtig vigtigt. Nu vil jeg lige vise jer nogle gode øvelser, man kan lave, før man laver den høje, spredte katete og ligesom bygger den op-agtigt. De her øvelser bruger jeg selv, og dem bruger jeg næsten hver gang, jeg er til gymnastik. Jeg bruger dem også i min hjemmetræning. Så de her øvelser giver virkelig noget godt, hvis du bruger dem. Hvis du har sådan nogle her slags holder, man kan holde med hænderne, så er de rigtig gode til ligesom at løfte en op, så man kan lave de her øvelser. Så de er også rigtig gode, hvis du har nogle. Det er ikke nødvendigt, men hvis du har nogle, så er det altid godt at bruge dem. Det næste hjælpemiddel, du kan bruge, som er rigtig godt, og du virkelig skulle overveje at købe, hvis du ikke allerede har en, er en elastik, som kan hjælpe dig med at, ja, ligesom at komme op i kateten. Den er virkelig god, hvis du er nybegynder, og også bare hvis du gerne vil ligesom, sådan komme videre, hvis det nu er, at du sidder i en 45 graders katete og gerne vil op i en 90 graders katete, så er den også rigtig god, fordi nu går Felia i baggrunden. Woo! Men den her elastik er i hvert fald også rigtig god, og du kan selvfølgelig spænde den ind i, hvor meget styrke du ligesom vil have med, altså hvor meget den kan hjælpe dig. Men den her, den har virkelig, virkelig hjulpet mig med at lære at lave høj, spred katete. Så virkelig overvej at købe den, hvis du ikke allerede har den i forvejen. Noget du virkelig skal tænke over, når du laver din høj, spred katete, det er at komme væk med numsen fra armene, og så måske sprede armene lidt mere i stedet for at have dem inde ved hofterne. Det kan i hvert fald hjælpe dig med ikke at få din numse så tæt på dine arme, men det giver i hvert fald fradrag, hvis de opdager det til en teamgymkonkurrence. Så virkelig øv dig i det, og så virkelig også øv dig i at strække dine ben, fordi det ser ikke særlig pænt ud, hvis man bøjer benene. Virkelig øv dig i at strække dine ben og komme ud med numsen, så er det sgu lidt ligegyldigt om den bliver 40, 45 eller 90 eller mindre eller over det. Bare virkelig være ops på at komme ud med numsen og strække benene. Det er i hvert fald et rigtig godt råd herfra. Og forresten så er også et rigtig godt tip, hvis du sådan presser dine skuldre nedad. Fordi så kan det være, at din numse kommer lettere ud. Jeg har i hvert fald haft store problemer med ikke at sådan kunne komme 100% ud med min 45 graders katete, som vi har med i år, i forhold til når jeg kører den 90 eller over. Så det har jeg virkelig skulle øve mig i, og så var der en af mine trænere, der sagde, at det var godt, hvis man passede skuldrene nedad. Jeg kan ikke nævne nogen hold, som ikke har katete med i deres rytmeserie til teamgymkonkurrencer, så derfor er det virkelig et moment, du skal øve, og det kan sagtens tage flere år at lære, og man skal virkelig bare øve. Det er nogle små steps, især styrke, som man skal have styr på, og man skal virkelig bare øve sig. Og som jeg sagde før, så kan det godt tage flere år, så det er bare at blive ved og ved og ved. Men ja, tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide endnu et afsnit af min serie Lær at lav. Du kan selvfølgelig se alle andre afsnit, som jeg vil linke ned i beskrivelsen. Men ja, fedt at det nu er blevet forår, og jeg kan lave nogle flere videoer til jer. Lær at lave videoer, så jeg håber endelig bare, at I kunne lide den her video. Og så ses vi bare i min næste video. Husk selvfølgelig også at følge mig på min gymnastik Instagram, hvor jeg poster dagligt. Clara Teamgym. Men ja, der er ikke andet end at sige, vi ses i min næste video. Hej hej!